Christoffer, og jeg skal lave en produktvideo af det her board, som er Aloha Cooler. Det her board, det er et rigtig fedt cruiserboard, og det er utrolig godt til bare bykørsel, strandkørsel, hvis man har lyst til det. Netop fordi der er en kicktail her, så du kan komme op af kantsten, du kan gøre lige hvad du vil. Det har en lille smule flex, så det er mere behageligt at pushe rundt på. Og udover det, så er det 7 lag af kanadisk ahorn, hvilket er rigtig godt. Det er Freedom Trucks, det kommer med, som er støbt efter Randall. Hvilket vil sige, det er et godt set truck. Så kommer det med Alohas egne hjul, som i det her tilfælde er 80A. Det var Christoffer fra Kite Danmark. Hallo.